Velkommen til. Ja. Tusind tak, Pelle. Det er en stor fornøjelse at være her. Vil du lige starte med at kort præsentere, med hvem du er? Jamen helt sikkert. Mit navn er Anders Hansen, og jeg er født og opvokset i Sønderborg. Men forlod Danmark, da jeg var 25 år gammel, og har boet i USA nu siden dengang. I Miami og Las Vegas, hvor jeg bor i dag. Ja, du startede med at trille. Og hvad var det, der gjorde, at du forelskede dig i magien og ville lave de store shows på scenerne? Jeg fik et tryllesæt til jul engang af min onkel, og han synes jo, det var meget skægt med sådan noget trylleri, og det synes jeg egentlig ikke engang selv dengang. Men jeg blev forelsket i det, fordi nu kunne jeg jo lige pludselig noget, andre ikke kunne. Og som en lille generet gut i skolen, så var det rart at kunne noget, de andre ikke kunne. Og det fik mig sådan til at forelske mig i magi. Og så mødte jeg jo min tidligere businesspartner, Jan Hellesø, da vi begge to spillede i Sønderborg Garden. Og lavede musik. Jeg spillede musik sammen, men startede med at optræde med magi sammen, fordi det var også hans passion og hans interesse. Så startede vi noget, der hedder Star Magic. Og optrådte sammen i mange år, hvor det egentlig voksede sig relativt stort, kan man sige, med shows herhjemme, på fjernsyn og så videre. Så der var du vælger at flytte til USA. Hvad var der? Hvad var det så grund for, at du tog den beslutning? Vi havde lavet rigtig mange ting, og vi havde lavet, synes vi selv, nogle ting, som var så unikke og så anderledes. Men måden, det blev opfattet på, følte vi ikke var den rigtige i forhold til, hvad vi egentlig ønskede. Og vi, som du selv kan huske fra Kulturnatten dengang, mange år siden efterhånden, jeg kan huske, du skrev til mig en gang og sagde, hey, jeg kan huske dig fra kulturen, at I lavede det her show Burned Alive, og 10.000 mennesker stod og kiggede på, og vi lavede fjernsyn, og vi forudsagde lottotallene på DR i aftenshowet. Og jeg kan huske, der var en person, der ringer til os bagefter, og vi tænkte, nu får vi da noget medieopmærksomhed, nu bliver vi da booket til nogle shows. Der er en dame, der ringer, det er Connie fra Hobro, for at spørge, om vi kan lave ballondyr til en 6-års fødselsdag. Og jeg vidste bare i det øjeblik, enten laver jeg noget, der er forkert, noget, der ikke matcher med det publikum, vi har, eller så bor det forkert sted. Og jeg var ikke villig til at gå på kompromis med det, jeg lavede. Og jeg havde altid sådan småfælsket i USA, og har været på ferie der mange gange. Og tog beslutningen på det tidspunkt om at flytte til USA. Solgte alt, hvad jeg havde. Det, jeg ikke kunne sælge, det gav jeg væk. Holdt på en flyver. Og Jan og mig tog en beslutning om at stoppe med at arbejde sammen, fordi han kunne godt tænke sig at blive i Danmark. Så hvad er det, du arbejder med i dag? Jamen efter at have optrådt i 20 år med illusioner, både herhjemme selvfølgelig, men også senere, det var det, jeg fortsatte med igen i USA, og lavede fjernsyn for en tv-station, der hedder Univision, 5 millioner seere Nord- og Sydamerika, blev booket til at lave shows på krydstogtskibe over hele verden. Men efter at have levet det liv i 10 år, hvor det var 8 flyvninger om ugen i gennemsnit, hele tiden et nyt skib, hele tiden en ny tidszone, hele tiden et nyt land i gennemsnit. Jeg talte, min rekord var 23 lande på en måned. Så der var ikke nogen hjemme til sidst. Det var virkelig et race, og jeg havde på daværende tidspunkt begyndt at studere personlig udvikling. Jeg havde stillet mig nogle spørgsmål omkring mig selv, som jeg ønskede svar på. Jeg var meget i tvivl omkring min identitet og hvem jeg egentlig var. Og havde søgt nogle spørgsmål, svarene på nogle spørgsmål, som jeg ikke lige umiddelbart kunne finde. En ven af mine gav mig bogen The Power of Your Subconscious Mind, eller Kraften i din underbevidsthed. Og jeg begyndte at lære lidt mere om mit sind, og hvordan jeg kunne bruge mit sind aktivt til at skabe de resultater, jeg ønskede i mit liv. Så som en del af den rejse, hvor jeg optrådte med shows på krydstogtskibe, jamen, der gik jeg fra at overleve, ikke leve, men overleve, ved at optræde med trylleri på lokale restauranter og caféer i Miami, til et år senere at stå på 5-stjernede krydstogtskibe. Over hele verden med 15 dansere og teknikere, kæmpe show, og jeg tænkte, det var ikke et uheld. Jeg havde tiltrukket nogle muligheder, som jeg vidste var et udtryk af min nye måde at tænke på. Jeg kunne bare ikke forklare mennesker, hvad det var, jeg havde gjort. Så jeg blev besat af at finde ud af, hvad det var. Hvad det var, der fik mig til at skabe så stort et kvantespring på så kort tid. Så jeg havde egentlig studeret personlig udvikling over en 10 års periode, da jeg tog en beslutning om at stoppe med at optræde på krydstogtskibene og tog en beslutning om at starte med at bringe personlig udvikling ind over og skabe verdens første koncept egentlig, som er en kombination af et show og et seminar, som vi jo så har haft i Kolding her i weekenden, som bringer de to verdener sammen. Så det er ligesom
du elskede jo altid. Altså, det skulle nok ikke betyde meget for dig, men hvad var det, der manglede, som gjorde, at du ville også arbejde med mennesker og personlig udvikling? Det er et super godt spørgsmål. Jeg følte altid, at når jeg havde overstået et show på krydstogtskib, 1500 mennesker i publikum, alle stod op og klappede, men jeg tænkte, hvad værdi fik de ud af det? Hvad tog de med hjem? Andet end spørgsmålet, hvordan gjorde han det? Og det spørgsmål nåede ud til baren eller ud til receptionen, og så begyndte jeg at snakke om noget andet. Så var det helt pludselig irrelevant. Vi havde lige brugt en anden time, men følelsen, det de tog væk, varede ikke ret lang tid. De fik et souvenirkopper og et postkort, og så var det det. Og jeg blev ved med at tænke, hvad kan jeg gøre for at give dem noget mere værdi? Give dem mere, end de forventer. Og det var det, der fik mig til at tage beslutningen. Det var det, der manglede i trylleriet. Det var en dybere mening end kun at få folk til at tænke, hvordan gjorde han tricket. Det var ikke dybt nok for mig længere. Så nu her, hvor du nævnte Real Magic Live, hvad slags mennesker kommer til det event? Jamen, det er inspirerende, fantastiske mennesker, såsom dig selv, der egentlig ønsker mere i livet. Vi er alle sammen på et eller andet plan utilfredse med nuværende resultater, og det er en god ting. Det er det, der får os til at vokse. Det var det, der fik mig til at forlade Danmark dengang. Jeg var blevet til et produkt af mit miljø, jeg var et produkt af min omgangskreds. Og det var den her utilfredshed inde i mig, der ønskede udtryk. Jeg ønskede at skabe noget mere, så vi har den alle sammen. Og de mennesker, der kommer til Real Magic Live, er mennesker, som ønsker at udvikle deres sind, så de kan skabe bedre resultater i deres liv. Og det ser vi jo så ske gang på gang. Ikke? Hvis du hører fra dem i lørdags, mange forskellige mennesker, som har skabt kvantespring i deres liv. Om det er sundhed, eller om det er bedre forhold, eller større indkomst. Det er sådan set underordnet, fordi det er den samme hovedårsag, vi går til, som er det menneskelige sind. Det er ikke omstændighederne, der skaber vores resultater, det er os selv. Så hvordan kan det så være, at der er mange, der har de her drømme og ønsker, men der ligesom ikke lever livet, de ønsker? Rigtig godt spørgsmål, fordi vi er så programmeret, som vi er. Der er meget programmeret gennem vores DNA og via vores miljø i en meget tidlig alder, hvor vores underbevidsthed står på vid gab. Så alt det, der sker omkring os i en meget tidlig alder, ryger direkte i vores underbevidsthed og er med til at skabe det, der hedder mentale paradigmer, mentale programmer i vores underbevidsthed. Og de programmer udgør 95-98% af vores resultater. Det er alt sammen ubevidst. Så jeg kan godt på et bevidst plan sige, nu vil jeg opnå det her. Det er den her drøm, jeg går efter. Men hvis jeg har et program i min underbevidsthed, der hiver mig i den modsatte retning, og jeg har måske nogle overbevisninger, som ikke gavner mig, jeg har måske et selvbillede, der ikke er særlig stærkt, så kan jeg gå i skole i overvis. Jeg kan samle alle den rigtige information. Jeg har sat 2 streger under, jeg har bestået prøverne, jeg har fået 13-tal, eller hvad det nu hedder i dag, på skalaen herhjemme. Men hvis ikke vi har et paradigme, der er lige med det, vi ønsker at skabe, så kommer vi aldrig til at skabe det. Og det er der størstedelen af befolkningen desværre starter og ender. De når ikke en forståelse af deres sind, og uden den forståelse kommer der ikke til at ske noget nævneværdigt. Så nu vil jeg snakke om paradigmer. Kan du give et eksempel på, hvad et negativt paradigme, hvordan det påvirker livet? Jamen helt sikkert. Vi har paradigmer i alle områder. Der er nogle paradigmer, der gavner os. Der er nogle paradigmer, der ikke gør. Og dem, som opnår succes. Lad os lige tale om, hvad succes egentlig er. Vi tænker på, at succes er, at man når til mål. Eller at vi ser, at dem, der tjener mange penge, de har succes. Succes er egentlig meget misforstået. Succes er, at du kontinuerligt bevæger dig mod noget, der er dig værdigt. Et mål, der er dig værdigt. Om det så er bedre sundhed, eller om det er bedre forhold, eller om det er bedre økonomi eller mere frihed i dit liv. Tænk tilbage til, da du var lille. Måden, du voksede op på. Måden, dine forældre levede på. I mit tilfælde, jamen, så voksede jeg op sådan under middelklasse i en boligblok i Sønderborg. Vores familie havde ikke bil. Det var ikke noget, vi havde. Mor og far skulle altid arbejde hårdt. Nogle gange 2 jobs for at få tingene til at hænge sammen. Så jeg voksede op med et paradigme, der hed, jamen, penge er svære at tjene og svære at holde på. Så derfor satte jeg mig altid i gæld. Jeg havde altid mere gæld, end jeg havde indkomst. Det var noget, jeg havde arvet. En overbevisning, jeg havde arvet. Og vi skal nogle gange gå meget langt tilbage i stamtræet for at finde ud af, hvorfor vi gør de ting, vi gør. Hvorfor vi har de overbevisninger, vi har. Der er en årsag til, at jeg sidder i Las Vegas i dag og savner leverpostej med ristet løg og remoulade. Fordi jeg er blevet givet det rigtig mange gange som lille. Og det er det paradigme, der bliver ved med at udtrykke sig. Og det er derfor, jeg bliver med at savne det. Så du ved,
det kan også være selvopfattelse. Hvis man er vokset op med kritik, det kan være, at man er blevet mobbet i skolen. Det kan være, der er sket nogle ting i en ung alder, som gør, at man former et negativt selvbillede af sig selv. Og det er det selvbillede, som er et af vores stærkeste paradigmer, der giver os vores resultater. Du kan aldrig udkonkurrere dit selvbillede. Det følger efter os som en skygge. Så hvis jeg har en overbevisning, der hedder, at jeg ikke er succesværdig, jeg er ikke værdig i forhold til et godt parforhold, jamen så kommer jeg til at tiltrække lige præcis det, jeg ikke ønsker. For mange kan det godt lyde rigtig svært at gå fra ensomstændigheder, og man føler, man sidder fast i livet. Og hvordan kan man så opnå et paradigmeskift? Hvordan? Det er et rigtig godt spørgsmål, og det er noget, der tager lidt tid at svare på. Men det starter med en forståelse af vores sind, hvordan vores sind fungerer. Vi er ikke den, vi tror, vi er. Når du kigger dig selv i spejlet, så tror vi er den fysiske krop, vi bor i. Men det er vi ikke. Vi er et spirituelt væsen, der bor i en fysisk krop, som er givet et intellekt. Vi kan tænke, sindet kan tænke, men sindet er heller ikke os. Vi er nødt til at lære at forstå, hvordan sindet fungerer. Du er den, der kan styre dine tanker fra minut til minut. Og det er de tanker, du tænker mest på, der siver i din underbevidsthed. Og det er de programmer i din underbevidsthed, der giver det din adfærd. Det er din adfærd, der giver det dine resultater. Alright? Så det er tanker på et bevidst plan, følelser på et underbevidst plan og handlinger på et fysisk plan. Så det starter med, at vi giver os selv nogle andre kommandoer, så at sige. Det starter med, at vi skaber noget, der hedder affirmationer, som er modsat det, vi lever lige nu. Så lad os nu sige, at man ønsker at skabe forandring, når det kommer til parforhold. Lad os nu sige, at man ønsker at skabe forandring i forhold til sit selvbillede. Hvis vi nu tager selvbilledet som eksempel, så vil du bruge en affirmation, der hedder for eksempelvis, jeg er så glad og taknemmelig nu hvor, altid i nutiden. Jeg er så glad og taknemmelig nu hvor jeg stoler fuldt og fast på mig selv, og at jeg kontinuerligt forbedrer min selvtillid dag for dag. Lad os sige, at man tog den sætning, skriver den ud, og så kigger man på den hver morgen, hver aften, og man skriver den gerne ud hver morgen, hver aften, gerne med modsatte hånd. Det har en neurologisk effekt på hjernen, og det gør, at underbevidstheden præges mere effektivt, og det giver ikke nogen mening, fordi dit paradigme kontrollerer din logik også. Så nogle gange skal vi gøre nogle ting, vi ikke har gjort før, for at få resultater, vi ikke har fået før, og det vil være en af dem. Du kan kun forandre paradigmer på to måder. De er skabt og forandret på to måder. Følelsesmæssigt traume, der sker det et chok i centralnervesystemet. Der sker et eller andet i vores liv, som er med til at forankre en idé i underbevidstheden. Den anden måde er konstant gentagelse af information, der er modsat af det, vi lever lige nu. Der er en årsag til, at du på et tidspunkt sagde, mit navn er Pelle. Der er en årsag til, at jeg på et tidspunkt begyndte at lære, at mit navn er Anders. Fordi jeg har fået lært det mange gange, da jeg var lille. Jeg har hørt det sikkert 1000 gange, før det ord kom ud af min mund. Så vi er nødt til at forstå, at konstant gentagelse er måden at gøre det på. Og der er mange forskellige værktøjer, man så kan bruge. Man kan skrive sin affirmation ud i hånden. Man kan optage den. Man kan lytte til den. Man gentager den over for sig selv, men vi har set enorme kvantespring ske. Det er bare et eksempel. Der er mange teknikker, vi bruger i vores programmer. Men det er en simpel ting, man kan gøre det ind. Hvor kommer så de teknikker fra, sådan at det bevis, det virker? Helt sikkert. Så jeg arbejder med en af de bedste i verden inden for personlig udvikling. Han hedder Bob Proctor. Han blev egentlig et verdenskendt navn via filmen og bogen The Secret, som kom ud for omkring 12-13 år siden. Og han har hjulpet os med at skabe nogle af de programmer, vi laver, og det er alt sammen baseret på over 60 års research og mere inden for menneskelig potentiale, det menneskelige sind og personlig udvikling. Så det her er testede metoder, det er metoder, som du kan tage enhver person og skabe resultater med dem, fordi dit sind og mit sind fungerer på samme måde. Vi er forurenet på mange forskellige måder, men måden at ændre den forurening på er præcis den samme. Så det handler om at personligt at finde ud af, hvad er det, min udfordring er, og så er metoden så den samme. Jeg vil faktisk gå den anden vej. Jeg vil sige, først kig på, hvor du ønsker at være. Ikke kig på de udfordringer, du har lige nu. Fordi det er det, vi giver energi til, at vi får mere af. Så der er mange, der er travlt med at sidde og kigge på, hvad der skete engang, som gør, at jeg er den, jeg er i dag. Men det får vi ikke ret meget ud af. Det, vi får noget af, det er at sige, hvad kunne jeg virkelig godt tænke mod i livet? For bare at forstå, du kan skabe alt det, du ønsker. Der er ingen grænser for, hvad det menneskelige sind kan skabe. Og du ejer et. Og vi kan bruge det sind til at skabe kvantespring. Men vi er nødt til først at lære vores sind bedre at kende. Vi har 6 mentale værktøjer. Vi har ikke tid til, at jeg er sikker på at gå i dybden med dem i dag. Men fantasi er et af dem. Og det har vi fået lært at skrue ned for.
Fantasi kan vi lade skrue op for og bygge billeder i vores fantasi af det, vi virkelig ønsker. Så bruger vi et andet mentalt værktøj, der hedder vilje, til at holde fast på det billede. Så det billede sidder fast på vores nethinde. Og når vi er blevet meget klar på, hvad vi ønsker, så er vi nødt til at kigge på, hvad det er så for nogle overbevisninger, der skal ændres, for at vi kan nå dertil. Fordi det er de overbevisninger, vi har i dag, der har skabt det, vi har i dag. Eller ikke har. Men det, vi har, eller det, vi ikke har i dag, det er et udtryk af de overbevisninger, vi har rendt rundt med til og med i dag. Så når vi går til hovedårsagen og ændrer vores overbevisninger på et dybt underbevidst plan, så er det, at vi kontinuerligt bevæger os mod de mål, der er også værdige. Så selvom man kunne tro, at man kunne falde tilbage igen i det gamle mønster, fordi man kender jo til frygten og kender alt til ens modstand. Helt sikkert. Så når man så er kommet dertil, er det en overhovedet mulighed for, at man går tilbage i gamle vaner? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om du kan huske Sandra, som vi havde på scenen i lørdags, men Sandra har været med til Real Magic Live nogle gange nu, og hun havde meget frygt og meget angst i hendes liv. Hun kunne knap nok gå ud af sin dør. Så meget angst havde hun. Og hun overskrev det paradigme med en idé om, at hun havde fuld kontrol over tanker, følelser og handlinger. Og at hun lever et liv i frihed. Den idé har forankret sig i hendes sind til et punkt, hvor hun kan ikke gå tilbage. Hun kan ikke gå tilbage og leve det gamle mønster. Jeg spurgte hende en gang på scenen, det var sidste gang vi var i Danmark. Jeg sagde, Sandra, hvad hed den sygdom, du havde? Hun var blevet, du ved, diagnostiseret med det her, det her, det her. Hun sagde, gud, det er sjovt. Det kan jeg ikke huske. Hendes sind kunne ikke gå tilbage. Hun har overskrevet det gamle paradigme. Det handler ikke om at komme af med noget. Det handler om at overskrive. Hun kunne ikke gå tilbage og tænke på, hvad den sygdom hed, på trods af, at hun var blevet fortalt det i årevis. Så det er et eksempel på, hvor dramatisk og permanent skiftet er. Fordi når du overskriver det gamle paradigme, så kan du ikke gå tilbage. Så kan du ikke gå tilbage i det gamle mønster. Så man har her fat i bevidstheden og underbevidstheden. Det har du. Er der forskel på de to? Absolut. Det er vigtigt at forstå, at det menneskelige sind arbejder på to planer. Du har en bevidsthed og en underbevidsthed. Din bevidsthed kan vælge. Det er din bevidsthed, som du bruger, når du bruger dine mentale værktøjer. Det er din bevidsthed, du bruger, når du tager valg. Det er din bevidsthed, der bliver fyldt op med information i skolen. Din underbevidsthed er den følelsesmæssige side af dit sind. Og din underbevidsthed er deduktiv, det vi kalder deduktiv. Den kan ikke kende forskel på, hvad der er virkelighed og hvad der er vild fantasi. Den accepterer alt det, den får besked på. Og den kan kun udtrykke sig på en måde, og det med igennem den fysiske krop, vi bor i. Så når du nogle gange oplever de her sådan knude i maven, lidt nervøsitet osv., jamen det er fordi, at det paradigme, det program i underbevidstheden, måske er det, vi har levet indtil videre, er i modstrid med en ny idé. Så når du kommer og siger, at det er det her mål, jeg skal nå, og du har levet noget, der slet ikke er lige med det her til og med i dag, og du nu siger, jamen, sådan bliver det, og jeg skriver min sætning ud, jeg gentager det, jeg ser det, jeg visualiserer det, jeg begynder at handle på det, så begynder der at ske en konflikt, og det er den konflikt, der bliver udtrykt i kroppen via de her fysiske symptomer. Men over en given stykke tid, så forsvinder de, og så er der ro og balance, fordi så har din underbevidsthed accepteret den nye idé om, hvem du er, hvad du er i stand til at skabe, og at du går på vej mod det. Så det, man tænker på, er rent faktisk, at hvis man i stedet for at tænke, jeg kunne nå fantastiske ting, men man tænker, det kan jeg ikke, så kan man det heller ikke, fordi at det, man tænker, bliver til. Det er det, du tænker, at du får mere af. Og når vi kigger tilbage i historiebøgerne, dem, der har fået verden til at dreje rundt, dem, der virkelig har skabt forandring, de har været uenige om rigtig mange ting, men de har været enige om én eneste, og det er, at vi bliver, hvad vi tænker på. Så det handler om, at du bliver klar over, hvad du ønsker. Du bliver klar over, hvad er det for nogle overbevisninger, der skal til for at arbejde dig mod det mål, og så laver du en sætning, der understøtter det her. Og den bliver du ved med at gentage, og du bliver ved med at gentage, og du bliver ved med at gentage den. Det kan være, at du skriver noget, det kan være, at du lytter til den, det kan være, at du læser det hele tiden. Og den konstante gentagelse er den her idé, der begynder at forankre sig i din underbevidsthed. Og så er det, at folk omkring dig over en given stykke tid siger, hvad skete der lige med Pelle? Hvordan kan det være? Nu laver han det, og så laver han det her. Sådan. Når jeg kigger tilbage på min egen rejse, så var det præcis det, der skete. Ser du, loven om tiltrækning er lige så ægte som loven om tyngdekraft. Og når du begynder at ændre din energifrekvens, som du gør ved det her, du forandrer dig selv, så er den anden energi, du sender ud, og du begynder at tiltrække nogle andre mennesker ind i dit liv. Du begynder at tiltrække nogle andre idéer ind i dit liv. Du begynder at tiltrække nogle andre ressourcer. Og alle de her ting vil nu være lige med det mål, du ønsker at skabe.
Så det du rent faktisk gør, det er, at du bringer dig op på det niveau, som er lige med målet. Det betyder også, at vi skal sige farvel til venner, nogle venner, som måske ikke er i harmoni med den idé. Det har selv måtte gøre, og det var hårdt. Men vi er nødt til at skabe plads, før vi kan modtage noget, der, eller opleve noget, der er bedre i vores liv. Er vores liv allerede fuldt? Så vi bliver klar på målet, og så bliver vi også klar på, hvad vi er villige til at give op for at nå dertil. Og alt har en pris. Ja, og der er mange, der er sådan, føler, at de ikke har nok tid, føler dem stressede. Altså, helt klar. Hvor kommer den stressede følelse fra, at der ikke er nok tid? Folk har travlt med at fortælle hinanden, hvor stressede de er. Du ser stresset ud. Er du sikker på, at du har det godt? Hvis din underbevidste står på hvid gab på det tidspunkt, så begynder du at tvivle på, om du også har det godt. Det er måske, de har så ret. Så begynder du at give lidt kilden i maven. Måske det er det, der hedder stress så. Og så bliver det sådan en negativ feedback loop. Meget det kommer udefra. Meget kommer udefra, fordi vi ikke forstår, hvordan sindet fungerer. De fleste mennesker lever igennem deres 5 fysiske sanser. De lever udefra ind. De lever efter, hvad naboen siger. De lever efter, hvad vennerne siger. De lever efter, hvad chefen siger. Og det er noget af det, der leder til stress. Stress kan ikke eksistere i et system, der er i ro og balance. Når din bevidsthed, underbevidsthed og fysiske krop er i balance og i harmoni, så kan stress ikke eksistere. Så begynder vi at leve indenfra og ud. Så begynder du at tage kontrollen tilbage over dig selv. Og så stopper du med at reagere på dine omstændigheder og din nuværende virkelighed, og så begynder du at skabe den i stedet for. Men det starter med en dybere forståelse, og det er det, vi bruger 2,5 dage på til Real Magic Life, og vi krasser kun overfladen. Er det fordi, at i forhold til, hvad er sindet, når man skal prøve at forklare det? Det er en rigtig, rigtig godt spørgsmål. Hvad er sindet? Du kan have en person, der dør, kalder vi det jo. Jeg mener, at man flytter ind i sin fysiske krop, og jeg tror også, man flytter ud af den igen på et tidspunkt. Men lad os nu bare sige, at en person er død. Du kan skære hjernen op i 5 millioner stykker, og du finder aldrig sindet. Folk tror, at sind er hjernen, og sind er ikke hjernen. Sind er bevægelse. Sind er i hver eneste celle af din krop. Hjernen og kroppen er en manifestation af den bevægelse. Sind er en aktivitet. Der er ingen, der har set det, men det er det menneskelige sind, der giver os alle vores resultater i vores liv. Og der skulle jeg have bragt en lille diagram med, som jeg godt kan lide at vise til Real Magic Life, fordi det giver en akut forståelse af, hvad sindet er, og hvordan sindet egentlig fungerer i relation til den krop, vi bor i. Det kan man se lidt mere om på min YouTube-kanal, bringer det nogle gange ind, The Stick Person. Men jeg ville ønske, at jeg lige havde den her, men anyways, det har jeg ikke. Så når man så skal sætte sig et mål eller drømme noget, man ønsker, hvad kan det første skridt være for at nå dertil? Stop med at lytte til, hvad venner og familie fortæller dig. De fleste lever ikke deres eget liv. De lever et liv, de er programmeret til at leve. Vores resultater i dag er i høj grad et udtryk af andre menneskers vanetænkning. Forældre, venner. Hvorfor går du på den skole, du går på? Hvorfor har du det job, du har? Meget af det er påvirkning udefra. Jeg gik på den skole, jeg gik på, fordi 5 af mine venner gik på den skole. Jeg datede de mennesker, jeg datede, fordi mine venner datede dem. Jeg fandt ikke mig selv, før jeg blev 25. Fordi jeg er så travlt med at leve det liv, de levede, for at passe ind. Vi er flokdyr, os mennesker, så vi vil gøre, hvad der skal til for at passe ind i flokken. Og det gør, at nogen af os går på meget stor kompromis med, hvem vi i virkeligheden er, og hvad vi ønsker at skabe. Så for at virkelig træde ud, og få nogle ting til at ske i ens liv, så er man nødt til først at stoppe med at lytte efter, hvad de mener, man skal, og lytte efter, hvad man selv virkelig ønsker mere end noget andet. Hvor tosset det egentlig lyder i starten. Det kan være, at målet er at flytte om på den anden side af jorden, eller flytte til Sydpolen og studere pingviner. Det er også fint, men vi er nødt til at starte med at lytte til os selv, og det kan folk ikke finde ud af. Ikke? Der er også mange, der allerede stopper der, hvor ting ser umulige ud. Absolut. Hvordan får man ligesom sig selv til stadigvæk at tro på, at det kan man lige nu gøre, selvom det lyder fuldstændig uopnåeligt? Du deler ikke målet med andre end dig selv. Og du kommer med til Real Magic Live næste gang. Og så lærer du, at det tager et community. Det tager ligesindede mennesker. Det kræver ligesindede mennesker, som har den samme forståelse. Så kan man hjælpe dem med at støtte dig. Og hjælpe dig med at skabe de forbindelser, der måske er nødvendige. Og hjælpe dig med at forblive vedholdende. Vedholdenhed slår alt her. Du kigger på mennesker, som har en høj IQ. De har gået i skole i 100 år. De har de rigtige universitetsgrader. De har husket det hele i skolen. Og deres resultater i livet matcher slet ikke al den viden, de har samlet. Så har du andre, der knap nok har set en skole indenfra. De har ikke samlet på ret meget viden, men de har virksomheder over hele verden. Hvordan kan det ske? Det sker fordi, at de er snublet over de her mentale værktøjer mere ved et uheld end et bevidst valg,
og de er meget vedholdende. Det har de måske arvet videre af deres DNA. Men mange af dem, som virkelig er succesfulde, kan ikke engang forklare dig, hvorfor. De siger bare, jeg gør bare tingene på en lidt bestemt måde. Du ved. De kan ikke forklare det. Hvis ikke du kan forklare, hvad der gør dig succesfuld, kan du heller ikke give det videre. Og det er det, vi bruger tid på at forstå og lære mennesker. Hvad der gør dem succesfulde, så de kan gå ud og dele det med deres venner og familie. Det er en smuk ting. Det så vi til Real Magic Live. Du ved, forældre, der tager deres unge mennesker med og børn med, og de får det ud af det, de får ud af det. Men hvis de bare tager én ting med væk derfra, at vi har alle sammen evnen til at skabe lige præcis det liv, vi ønsker. Alt er skabt indenfra og ud. Alt er energi, før det bliver en fysisk ting. De fleste kigger på det fysiske og siger, jeg kan ikke, fordi det her er ikke, hvor tingene er. Det her er, hvor tingene ender op. Alt det her var kun en tanke på et eller andet tidspunkt i en persons sind. Men de fleste lever fra det fysiske til det mentale. De lader det fysiske dominere deres mentale virkelighed. Og de siger, jeg kan ikke, fordi pengene står ikke på kontoen. Jeg kan ikke, fordi jeg har ikke de rigtige forbindelser. Jeg kan ikke, fordi at... Jo, du kan. Når du forstår, hvordan sindet fungerer, og du begynder at leve indenfra ud. Det er den eneste rigtige måde at gøre det på. Og begynder, når du fortæller dig selv en løgn ofte nok, så begynder du at tro på den. I starten vil det føles som en løgn. Det er fint nok, men du fortsætter med at gentage din sætning. Du visualiserer, hvordan det ser ud, når du nåede dertil. Din underbevidsthed forstår lyde, billeder og følelser. Så jo flere følelser, du kan koble på, jo flere billeder, du kan se, jo bedre resultater vil du begynde at få i dit liv. Så det kræver, man tager en beslutning og glemmer alt, fordi at og omstændigheder og alt det? Helt sikkert. Jeg elsker, at du virkelig lavet din research her i forhold til det interview, Pelle. Det er skønt at se. Det er lige præcis det, der skal til. Du skal tage en beslutning, og det er det, de fleste mennesker ikke kan finde ud af. De udtrykker ønsker. De tager ikke beslutninger. Når du tager en endegyldig beslutning, så er der ingen vej tilbage. Så svejser du nødgangen til. Der er kun den her vej. Men de fleste er ikke villige til at betale prisen. Jeg kunne godt tænke mig det her en gang, når at børnene bliver gamle. Når katten vokser op. Når det bliver bedre vejr. De er rigtig gode til at finde ud af grunden til, hvorfor det ikke kan blive lige nu. Hvornår beslutningen skal tages næste år. Hvorfor den skal tages næste år. Og det er et trick. Det er en illusion, vi lever og tror, at beslutningen skal tages. Beslutninger, hvis ikke vi kan tage dem i dag, lige nu. Beslutninger, der har med vores eget liv at gøre, vores egen retning at gøre, så fortjener vi simpelthen ikke at vinde. Og de fleste kan ikke finde ud af at tage beslutninger. De skal lige spørge naboen før. De skal lige spørge mor og far. De skal lige spørge deres partner, om de nu også synes, at de skal gå efter deres drøm. Og vi lader andre mennesker kidnappe vores drøm, og vi tillader dem at gøre det til os. Så det er vi er nødt til at begynde at forstå, hvad en beslutning egentlig er. Jeg tog en beslutning for 13 år siden. Jeg anede ikke, hvordan tingene skulle komme til at forme sig. Du kan ikke vide, hvordan. Folk, der er succesfulde, de har skabt en vane om at tage beslutninger hurtigt. De ændrer dem sjældent, hvis de overhovedet ændrer dem. Folk, der ingenting får til at ske i deres liv, de kan ikke finde ud af at tage beslutninger. De ændrer dem hele tiden ud fra ydre påvirkninger. Jeg tog en beslutning dengang. Jeg solgte alt, hvad jeg havde været. Jeg kunne sælge det, gav jeg væk. Og jeg kommunikerede også til universet, at det er den her retning, jeg går i. Så når du tager en endegyldig beslutning, så er der ingen vej tilbage. Så baner du vejen for en ny retning. Og ja, det kræver vedholdenhed. Det kræver mod. Det kræver, at man har en meget klart billede af, hvad man ønsker. Men det er de mennesker, der er skøre nok til at tro, at de kan ændre verden, der ofte kommer til det. Ja, for det kan for mange godt lyde sådan, fordi at det der med, at det foregår, at man kan lave det her paradigmeskift og noget til noget, der virker helt umuligt, det kan nok være svært for mange at forstå. Mm. Hvordan ved man, at det virker, de metoder, man arbejder med? Man kigger på dem, der har gjort det. That's it. Man kigger på dem, der har gjort det. Og der, kan du, der så du også til Real Magic Live, hvor rigtig mange delte deres oplevelse med det her. En person stod i mange måneder, anede ikke, hvad hun ville med hendes liv. Og jeg gav hende en meget specifik retning i forhold til, hvordan hun kunne bruge hendes underbevidsthed aktivt til at hjælpe hende med at finde retningen. 2 uger senere vidste hun lige præcis, hvad hendes passion var, hvad hun skulle bruge resten af sit liv på, hvad hun virkelig ville elske. Ingen erfaring inden for den branche. Overhovedet. Men hun begyndte at bygge et nyt billede af sig selv, som den bedste inden for den branche. Mødte tilfældigvis en producent, som godt kunne tænke sig at arbejde med hende, fordi han så, at det nye attitude, hun havde, han så det nye billede, hun arbejdede med. Og han kunne godt se, at hun var villig til at gøre, hvad der skulle til, for at få arbejdet gjort. Så det er et eksempel på en, som ikke anede, hvad hun ville i hendes liv. 6 måneder senere har hun fået hendes drømmejob bedre betalt end den, der har brugt 15 år i branchen.
fordi hun arbejder med hende selv, og det er det, de fleste ikke er villige til at gøre. De prøver at ændre deres omstændigheder, før de arbejder med dem selv. Nu skal vi lige skifte partneren ud. Det er sikkert kærestens skyld, det er jobbets skyld, det er... Nej. Det er her, den starter. Og hvis ikke vi kan tage ansvar for os selv, så fortjener vi ikke bedre resultater. Så det kræver, at man begynder at kigge på sig selv udefra, og så sige, jamen, er det her liv, jeg ønsker at leve? Er det det, jeg lever lige nu? Og hvis ikke det er, det var ikke vores ansvar, at vi blev til den, vi er. Men hvis ikke vi er tilfreds med den, vi er, så er det vores ansvar at ændre på det. Nu nævner du tilfreds. Man kan godt sige taknemmelig og utaknemmelig. Det er jo vidt forskellige ting. Det er det. Folk misforstår det. Helt sikkert. Jeg kan huske en gang, at vi havde en tøjbutik her i Sønderborg, der hed Oliver's. Mange år siden må det være. Og der var sådan en skøn jakke i vinduet, som jeg virkelig godt kunne tænke mig at ringe hjem til min mor og sagde, mor, jeg kunne godt tænke mig den her jakke, den er bare så lækker. Og mor blev meget sur på telefonen. Anders, er du klar, jeg skal arbejde rigtig hårdt for det, jeg skal arbejde flere, så hvordan kan jeg slet ikke tro, at du har tænkt på sådan noget? Du skal være tilfreds med det, du har. Det, jeg har lært, det er, så meget jeg sidder med, jeg elsker min mor i dag, så skal vi aldrig være tilfreds. Det var utilfredshed, der gav os den verden, vi lever i. Der var nogle mennesker, der sad og var en lille smule utilfreds med nuværende resultater. Edison var en lille smule utilfreds. Det er derfor, vi har de her smukke lamper nu, der lyser det her lokale op. Han var utilfreds med et stearinlys. Han gav os glødepæren. Wright-brødrene var utilfreds med at ride på en hesteryg. I dag har vi flyvemaskiner. Og så videre, så videre, så videre. Det er utilfredshed. Vi skal være taknemmelige for det, vi har. Men aldrig tilfreds. Jo mere taknemmelig du er for små ting i dit liv, jo mere slapper du af. Jo mere ændrer du din perception til at finde det gode i alt. Men utilfredshed er en kreativ tilstand. Det er det, der får os til at flytte os. Og de fleste flytter sig ikke, før det bliver for ubekvemt at sidde stille. Så nogle gange skal der noget ubekvemhed til. Vækst er altid, kommer altid med ubekvemhed og omvendt. Hvis ikke vi er en lille smule ubekvemme hver dag, så vokser vi ikke. Hvis vi bare gør det, der er bekvemt, og det, der er maligt, det, der er rart, så sidder vi samme sted i de næste 10 år. Kan du gå tilbage til den person, der var dengang? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Min bevidsthed har flyttet sig. Og jeg ved, hvor meget du har arbejdet med dig selv, så jeg ved, at du kan ikke gå tilbage heller. Der er kun én vej. Når vi arbejder med vores bevidsthed, det handler ikke om at samle viden, det handler om bevidsthed. Når vi øger vores bevidsthed, vi bliver bevidste om, hvad der skal til for at skabe bedre resultater i vores liv. Jeg var syg, jeg var ulykkelig, jeg var forvirret, jeg havde gæld op til begge ører. I dag lever jeg et rigt liv. Ikke kun i forhold til penge, men et rigt liv på alle områder. Jeg har et godt forhold. Jeg yder et stort bidrag de steder, hvor jeg kan, føler jeg. Jeg elsker det, jeg laver. Jeg ser det slet ikke som arbejde. Folk siger, skal du ikke lige have en pause? Pause for hvad? Når du elsker det, du laver, så er hele konceptet om at holde weekend og tage fri, det bliver lidt tosset i virkeligheden. Fri fra hvad? Når du virkelig brænder for det, så bliver sådan noget som påskeferie og sommerferie og alle de her helligdage, det bliver sådan lidt irrelevant. Jeg føler mange, der arbejder, og så, ej, nu er det mandag, kommer til fredag, og så er man glad, og så søndag, og i morgen er mandag. Så det. Er det så der, man skal have noget, man burde ændre? Hvis der sidder nogen derude lige nu, og glæder sig til, det bliver fredag, og hader mandag morgen, så bør du blive i sengen, i stedet for at gå på arbejde. De fleste går på arbejde for at tjene penge. Det er det værste, man kan gøre. Man bør tage på arbejde for at opnå tilfredsstillelse. For at lave det, man virkelig elsker. Vi bytter vores liv ud for det, vi laver i dag. Vi får for pokker være sikre på, at det, vi laver, er noget, vi virkelig elsker. Man kan tjene penge på mange sjove måder. Men vi bør stå op til noget, vi elsker. Og hvis man sidder lige nu og mandag morgen, så bør man stille sig selv nogle seriøse spørgsmål omkring sit liv. Fordi så lever man ikke et liv, der er i balance overhovedet. Og der er rigtig mange, der lever det. Rigtig mange. De drukner deres frustration i weekenden i alkohol. Og så ser de frem til mandag igen. Og så samme mønster om fredagen, og så mandag igen. Jeg led selv det. Jeg anede ikke, hvorfor jeg drak så meget, men det gjorde jeg, fordi jeg havde travlt med at drukne en masse bekymringer, og drukne en masse forvirring om, hvem jeg var og hvad jeg lavede. Og jeg vidste bare, at det, jeg havde, var ikke det, jeg ville. Men jeg vidste ikke, hvad retningen skulle være, før jeg tog en beslutning. Så nu, hvis der sidder nogen derude, der på en eller anden måde er frustreret med deres liv, det kunne være personligt, eller... Men det er deres arbejde. Hvad kunne det være, der kunne hjælpe dem, hvis du havde råd til dem? Helt sikkert. Så bør de tage en dag ud eller to ud af kalenderen.
Lad være med at snakke med nogen. Tag et sted hen, hvor man kan slappe fuldstændig af. Måske det er naturen. Måske man tager ud til Vestkysten på et sommerhus, Elias sommerhus, og måske man slapper fuldstændig af og lytter til noget beroligende musik og virkelig går den anden vej. Og stiller sig selv spørgsmålet. Når jeg når til enden af vejen, hvad skal der så stå på min gravsten? Hvad er det for et liv, jeg har levet? Har jeg levet et liv i måske næsten, det kunne have været rart, eller levede jeg et liv, hvor vi gjorde, hvad der var sjovt, vi gjorde det, vi elskede? Jeg vil foretrække version 2. Så spol tiden frem, 50 år, kig tilbage igen. Og kig tilbage på et arbejdsliv, hvor man måske har siddet samme sted i meget lang tid. Vil det være tilfredsstillende, hvis man er den person? Overhovedet ikke. Måske vil det. Måske er der nogle andre ting, der skal forandres. Måske er man meget tilfreds med det, man laver. Det er også fint. Men vi som mennesker er ikke her for at nøjes. Vi er her for at leve et rigt liv i vækst. Et liv i vækst er et liv, hvor du hele tiden udvikler dig selv. Du bidrager med mere. Du bliver til mere. Du gør mere ud i verden. Så videre. Vi støtter en organisation i dag, som sørger for mad til tusindvis af skolebørn i Las Vegas, som ikke får nok at spise. Det gør mig til et rigt menneske, for eksempel. Og det er en af de ting, som gør, at jeg står op om morgenen og kommer i gang. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Det er også på grund af den forskel, vi gør. Så vi er her for at blive til bedre mennesker og hjælpe dem omkring os samtidig. Yes. Tak for, at du ville være med. Det er en fornøjelse, Pelle. Altid dejligt at se dig. Hej lige måde. Tak.